mors moster var diagnostiseret med hysteri. Det er en ældgammel diagnose, der dækker over folks opførsel snarere end en egentlig sygdom. Hun fik det hvide snit, da hun bare var 34 år gammel. Det var vigtigt for mig at fortælle min mors moster Gudruns historie, fordi jeg ikke selv vidste, hvad der skete med hende. Og det er en afsløring af, hvad der skete med psykisk syge mennesker, som var i statens varetægt. Vi fandt ud af, at moster Gudrun bare var en ud af 4.500 danskere, der fik det hvide snit. Størstedelen af dem, der fik det, var kvinder, og de fik det, fordi enten overlægerne eller personalet synes, at de var urolige eller aggressive. Det hvide snit går kort fortalt ud på at fjerne forbindelsen mellem nervebanerne i ens frontallapper. Det er en ødelæggende operation, som efterlader patienten, ofte handicappet, og med et stærkt begrænset følelsesliv. Jeg skrev bogen, fordi jeg synes, det var vigtigt at se på fortidens synder, og se på, hvordan vi behandler folk, som vi anser som anderledes. Og også tage stilling til, hvordan vi har lyst til at behandle dem fremover.